den 11.4. Jeg er taget i fjorden. Jeg lægger ud med en HK Wolfert i blå, 13 grams. Der ser vi. Det er jo dejligt vejr. Jeg fik lige spørgsmål inde på YouTube om jeg fiskede bedst i lavvand eller højvandet. Ja, jeg kan jo bedst lide, når det er normal vandstand og op. Men der behøver jo heller ikke være 50-60 cm højvand for min skyld. Så kan jeg godt lide, der er lidt pålandsvind. Og man kan sige, at i dag der er alle modsætningerne. Der er fralandsvind. Lige nu er der minus 24. Stiger til omkring minus 12 her ved middagstid. Så falder den lidt igen. Så, men jeg er også i gang med at lige prøve at lave nogle notater og sådan noget, når jeg er ude i forhold til at se. Så det er da sjovt at se i forhold til det spørgsmål. Det må jeg jo se i aften om, og hvordan det er i forhold til, som jeg plejer at godt kan lide at fiske, i forhold til vandstand og vind. Og, altså vinden er jo fint nok i forhold til krusninger og det hele, men der må det godt være pålandsvind for min skyld. Men nu prøver vi at lægge ud, og så ser vi, om der skulle være fisk hjemme i dag. Så jeg lukker op, hvis der sker noget. Og som sagt, så går jeg med min Sportex Airspin Sea Trout RS2 5-19 gram i 9-fods Twin Power XD 3000 HG 009 line. Har noget 030 trilline forfang på. Og min 13 grams Olfert, jeg lægger ud med en størrelse 8 krog. Så ser vi. Jeg knækker bræk til alle derude. Jeg lukker op, hvis der sker noget. Så er der fisk. Spiser der fisk? Ja, spiser der fisk? Ej.
Klokken er 1:15, og vinden har godt nok taget til. Så der er godt nok piv på. Det synes jeg nok lige, at YR viste, men sådan er det jo. Men for lige at vende lidt tilbage til det her med det spørgsmål om højvandet og lavvandet. Nu har det været lavvandet i dag, og jeg har fået en 50'er. Men det besværliggør jo fiskeriet, det synes jeg i hvert fald lidt, når det er lavvandet. Og det er jo, altså når man fisker i fjorden her, så er det jo også lavvandet område, man går over i. Og når, i dag, da jeg startede, der var den jo nede i minus 25. Og det gør jo, at når man fisker i bugter og her på det lave vand, så skal der ikke meget til, før du får fat i blomsterne jo. Og så der er mange steder, man ikke kan fiske på grund af det. Så skal du ud og kaste ud over en meters penge eller et eller andet, for ikke at hænge fast hele tiden. Så det er jo nok også i hvert fald en af de grunde til, at jeg godt kan lide at fiske i hvert fald normalt vand, og så lettere højvand, så man kan fiske de fleste steder og lige komme ind over planter, der står på det lave vand, og uden at hænge fast. Og så kan jeg godt lide lidt lille smule pålandsvind i stedet for det her. I dag er der stiv vind, og der er fralandsvind. Ja, selvfølgelig på den ene side, og på den anden side er der pålandsvind, men så min konklusion må nok være, at jeg fanger nok også bedst, når det er almindelig vand, men det er måske også fordi, man kan fiske lidt flere steder, end når det er lavvandet. Ja, jeg ved det sgu ikke, men det er min teori. Nogle kan bedst lide at fiske, når det er dalende, og andre når det er stigende. Men jeg kan bedst lide, når der er lidt vand. I hvert fald normal stand og op efter. Så men smager behag, men I kan jo skrive, hvad I helst. Og hvad I synes, der er bedst måske. Det kunne da være meget sjovt at høre. Og så helst selvfølgelig noget fjordfiskeri, så det stemmer overens. Det er jo ikke lige det samme, når man er her eller ude på kysten jo. Men jeg drikker mig lige en kop kaffe, og så vil jeg fiske lidt videre bagefter, selvom det bliver sværere og sværere med den vind. Men lige en times tid nu skal den jo nok have, så men jeg prøver at lukke op, hvis der skulle være heldig at komme noget mere. Ja, som I kan se, så det var ikke lige det vejr, jeg havde regnet med i dag. Ja, tur afsted, men der er godt nok kommet pyg på. Så jeg tror, jeg går ind og tager min rygsæk, og så begynder jeg at fiske nedad i bugten mod bilen. Går hjem og slapper lidt af. Nu var det jo heller ikke længe. I morgen 8 dage, så er det Øland, der kalder. Det bliver sgu fedt forhåbentlig. Men det må sgu være nok for i dag. Jeg kan jo dukke op, hvis der skulle være heldig at lige ramme fisk på vej nedad mod bilen. Ellers må I alle sammen have en god lørdag. Knæk og bræk derude.